Drengen og hans ledige øjeblikke. En mager dreng med et kajtet udseende kom en morgen og ringede på hos rektoren ved en anset læreranstalt og bad om at få ham i tale. Tjenestepigen så på hans dårlige klæder, og da hun mente, at han var en tigger, bød hun ham gå til køkkendøren. Drengen adlød og viste sig snart ved bagdøren. Jeg vil gerne tale med herr Brun, sagde han. Du vil vist snart have lidt frokost, svarede tjenestepigen. Og den kan jeg godt give dig uden at forstyrre rektoren. Tak, svarede drengen. Jeg har intet imod at spise et stykke brød, men jeg ønskede gerne at tale med herr Brun, der som han ville tillade det. Måske du ønsker noget gammelt tøj, bemærkede pigen, i det hun atter så på drengens lappede benklæder. Jeg tror næppe, han har noget, som han kan undvære nu. Han giver sig meget bort. Og uden at tage videre hensyn til drengens begæring, fortsatte hun med sit arbejde. Må jeg så få lov til at tale med herr Brun, spurgte drengen atter, da han havde spist sit smørbrød. Nu vel, han er inde i biblioteket, og dersom det er nødvendigt at forstyrre ham, må jeg jo gøre det. Men han vil meget gerne være alene en gang imellem, sagde pigen lidt fortrædelig. Hun syntes, at det var meget upassende at lade en så dårlig klædt person komme ind til hendes herre, dog tørrede hun sine hænder og bød ham følge med. I det hun åbnede døren til biblioteket, sagde hun, herr Brun, her er en dreng, som endelig vil tale med dem, og derfor lader jeg ham komme ind. Jeg ved ikke, hvordan han fik fortalt, hvem han var og hvad han ville. Men det ved jeg, at efter nogle minutters samtale lavede rektoren den bog, han læste i til side, tog nogle græske bøger frem og begyndte at eksaminere den nyankomne. Drengen besvarede et hvert spørgsmål tilfredsstillende. Jeg må sige, at du har besvaret spørgsmålene godt, udbrød rektoren i det, han betragtede drengen fra øverst til nederst. Sig mig, min dreng, hvorledes har du lært så meget? I mine ledige øjeblikke, svarede drengen. Denne dreng var fattig, beskæftiget med hårdt arbejde, og havde kun haft ringe lejlighed til skolegang. Og da var han blot ved at udnytte sine ledige øjeblikke nået så vidt, at han på lidet nær var skikket til at optages på en af de højere læreranstalter. Er ikke de ledige øjeblikke tidens guldstøv? Hvor dyre bar bør de ikke være for os? Hvad regnskab kan du aflægge for anvendelsen af dine ledige øjeblikke? Hvad har du fået ud af dem? Se efter. Denne dreng kan vise dig, hvor meget der kan vindes ved at udnytte dem. Men jeg frygter for, at der i fængsler, i forbedringshuse, i spillebøler og i drikkehuse findes mange drenge, som hvis du spurgte dem, hvornår de begyndte deres syndige liv, kunne svare, i mine ledige øjeblikke. I mine ledige øjeblikke lærte jeg at spille kort. I mine ledige øjeblikke begyndte jeg at ryge tobak og drikke brændevin. Det var i mine ledige øjeblikke, jeg stjal nødder fra sælgerkonens bord. Det var i mine ledige øjeblikke, jeg traf sammen med slette kammerater. Vær meget forsigtig med hensyn til dine ledige øjeblikke. Fristeren vil altid opsøge dig på sådanne tider, da du ikke er optaget af dit vanlige arbejde. Han søger ved sådanne lejligheder om muligt at få adgang til dit hjerte. Der skjuler han sig, lægger sine planer og tilskynder dig til onde handlinger. Tag godt vare på dine ledige øjeblikke.